Halløj og velkommen til den her video her. Jeg er Christian fra T-Vikings, og i dag der skal I nu se en match, som mig og Daniel vi havde. Vi vil gerne begynde her på kanalen og begynde at lave de her live duels. Og desværre så var det sket der så det, at en eller anden grund så hver gang jeg prøvede at gemme nogle af de her clips her, så ville den ikke være med til det. Altså der blev med at være problemer med det. Så i sidst så tænkte jeg bare, okay fint, nu prøver jeg en sidste gang, laver en voiceover på det. Altså hvor det er mig der sidder og snakker. Så desværre så kommer der ikke til at være andet lyd end det Yu-Gi-Oh musik jeg lægger ind over. Og ja, hvis der er nogen der sidder ude fra YouTube, vi ejer ingen af de her musiklyde. Ingen af lydene der bliver spillet i den video her, det er, hvad hedder det, ja, Konami, Feeling and Die og alle lydene, undtaget min stemme der er med i den her video her. Men ja, i den her duel der kommer I til at se, at Daniel han spiller Speedroids, og jeg kommer til at spille Blackwings. Vi spiller vores klubregler, og ja. Så håber jeg faktisk bare, at den her video, at det lykkes for os, fordi jeg synes hele tiden, at der har været problemer med den her. Jeg tror, det er mit 6. forsøg at prøve at få den her video ud. Faktisk tror jeg faktisk, det er 7. forsøg, fordi der var rigtig mange problemer med det. Men ja. Som I kan se, så startede Daniel, han vandt terningkastet og har lavet 2 Crystal Wing Synchro Dragon. Og jeg starter min tur med at sætte et par kort, aktivere cards på Black Feathers, ved at fjerne Blackwing Mistara The Silver Shield fra min hånd. Og fra spillet, så kan jeg nu trække 2 kort, men for resten af turen må jeg ikke specielt bruge monstre. Og så normalt, så når jeg Sirocco the Dawn, siden at Daniel han kontrollerer et monster, jeg ikke gør. Jeg skifter over til Daniel, han angriber, jeg tager skaden. Og så efter det, på destruktionsaktiverer trapkortet Black Feather Crest. Nej, tror jeg nok hedder noget med Black Feather. Men det giver mig 2 tokens på min side af banen. 2 Black Crest tokens, tror jeg nok det hedder, eller Black Feather Crest tokens. Det bliver min tur igen. Jeg tror nok jeg sætter et kort. Men i længden så skifter jeg vist bare over til Daniel. Efter det her. Jeg tror bare, at jeg skifter over til Daniel. Ja, jeg giver turen videre, så det er Daniel igen, der angriber. Og angriber mig direkte. Og så på angrebet, så aktiverer jeg effekten af en af mine Blackwings. Nu kan jeg ikke huske navnet på den selvfølgelig. Men siden jeg blev angrebet direkte, så kan jeg specielt kalde den. Og så på summon, så aktiverer jeg så 2 trap cards, der hedder Black Return, mener jeg den hedder. Så siden et Blackwing monster, det eneste der blev specielt på kaldet, det var Blackwing monster, som jeg vælger et monster min modstand kontrollerer, returnerer dem til hånden, og så får jeg et livspoint, der svarer til deres attack point. Så der får jeg så 6.000 livspoint i det tilfælde her. Efter det så går Daniel i sin anden main phase, og så laver han faktisk bare, hvad kan man kalde det, et nyt bord. Fordi at selvom jeg har haft en masse kort, der var sat på min side af banen, så det er ikke fordi, at det er noget, der bare kan stoppe Daniels place. Altså manden er jo allerede begyndt. Manden er allerede tilbage til Synchro Summon, men igen, og det var også noget, som vi snakkede om faktisk på et tidspunkt, jeg kan ikke huske, hvornår det er i videoen, fordi at jeg har valgt at speede det op med dobbelt speed, fordi normalt så vil videoen være omkring en halv time lang, og så har jeg bare valgt at cutte det ned til omkring de 18 minutter, som videoen er.
Det betyder dog, at det går lidt hurtigere, men i længden, det var lige det eneste, fordi af en grund, jeg ved ikke hvorfor, at den ikke ville gemme filen, når den var over en halv time. Jeg ved ikke, hvad der var i vejen med det. Men i længden så laver han et nyt bord. Han laver en Clearwing Synchro Dragon, tror jeg nok. Så laver han sin Crystal Clearwing Synchro Dragon, og så har han Axel Synchro Stardust Dragon på banen nu. Men ja, i længden, så mig og Daniel, vi snakkede faktisk om det. Han skulle i teorien, jeg sagde ikke noget imod det, fordi det var fint nok med mig. For i længden, så gjorde det ikke mig noget, men han snakkede om, at han skulle måske have taget et dæk, der var lidt mere baseret til vores regler. Altså han har valgt Speedroid, det er en af de hurtige dæk, altså det er en af de dæks, der spiller meget hurtigt. Som man kan se, altså han skyder lige så snart jeg fjerner hans bord, så skyder han bare 3 nye monstre ud. Men det vil jeg sige, det er også lidt forskellen på hvilke decks vi har. Altså mange af mine decks, de er bygget til vores regler. Og størstedelen af dem, de ligger på de der 60, måske 65 kort en gang imellem. Jeg tror faktisk, jeg spiller 65 kort i mit Blackwing deck lige nu. Jeg kigger på at opgradere mine decks hele tiden. Men i længden, så er de mere baseret til, hvad kan man kalde det, for vores klubregler. Og ikke så meget med, at jeg skal skyde en masse monstre ud selv, men jeg spiller alle de nye Blackwing-kort i et Blackwing-deck lige nu. Og i længden, så kan jeg også sagtens skyde flere monstre ud end et ad gangen. For eksempel, det kan I se nu, siden jeg ikke har nogen monster, så kan jeg bruge Blackwings Immunes effekt. Der ser Black Whirlwind, der nu lader mig søge efter, jeg tror nok det var Sutri. Jeg søgte efter, ja, det var Sutri The Phantom Glimmer. Så bruger jeg både hans effekt og Black Whirlwinds effekt, så en Blackwing blev Normal Summoned, fordi jeg får en additional Normal Summon as immune. Da hans summon er en del af hans effekt, så tæller det ikke som en Normal Summon. Så ja. Og så vælger jeg, i stedet for at søge kort som Shamal, så søger jeg et kort, der hedder Breeze. Ja, der var lige lidt lag på min skærm, kunne jeg se. Men i længden så lavede det mig Synchro som ind i et level 7 monster nu. Og jeg vælger at gå med en gammel klassiker. Jeg vælger at gå med Blackwing Armor Master, som der var mindre, altså det var et barn. Jeg er stadigvæk et barn mentalt, vil jeg sige. Men i længden så var det en af mine yndlingsmonster fra 5D's Eraen. Og her der vælger jeg så også at lave Blackwing Dragon med Vardas effekt. Og jeg kunne sagtens have gået mere all in. Altså jeg kunne sagtens være inde på en stor unaffected guy. Det ender jeg så på stadigvæk i løbet af videoen. Men i længden så vil jeg sige, at det her endboard her, det er fint. Plus at det faktum i, at jeg søger kort. Jeg føler lidt, at jeg skulle nok have søgt kort som Gale the Whirlwind i stedet for. Fordi at det var potentielt en af de bedre kort at bruge, fordi at jeg kunne halvere en af Daniels monster attacks, en af hans monsters angrebsstyrke. Så ja, det var nok en af de bedre plays, jeg lavede. Men i længden, jeg vil hellere søge et kort, der er lidt mere old school, frem for at søge de der lidt mere nye kort. Men ja, vi er tilbage til Daniel, og han vælger at synchro som ind i hans High Speed Roid Chanbara. Så mener jeg nok, den hedder. Det skulle i hvert fald være den. Men ja. Daniel går i angrebsstykke. Jeg mener, at han brugte en Speedroid monster effekt, der boostede hans monster med 800 attack. Men så vælger jeg at aktivere et trapkort, der hedder Windstorm of Itequia, der sender, der sætter Daniels Crystal Clearwing i defense position.
eller skifter den til forsvars, til jer derude, der ikke er så meget inde i det engelske sprog. Og ja, Daniel angriber med Clearing Synchro Dragon. Jeg aktiverer Sakuratsu Armor, der destruerer hans Clearing. Og så angriber han med Chambara på min Blackwing Dragon, mener jeg nok. Ja. Og i længden, faktum lige, at jeg har min... Og nu er det over til mig igen. Men ja, faktum lige, at jeg har min Armor Master, betyder bare, at jeg er lidt mere beskyttet, fordi han kan ikke dø i kampen. Men det er med mig ikke nu endnu en gang, og jeg er Normal Summoner Blizzard The Far North her. Der aktiverer min Black Whirlwind, der lader mig søge efter en Blackwing med mindre attack. Jeg prøver at adde Gale her, men så det er hurtigt. Og det skal være en, der har mindre attack. Gale og Blizzard har det samme. Har begge to 1300 i angreb. Men ja. Og så her, i stedet for det, så søger jeg efter Shanga, The Waning Moon. Og jeg specielt på kalder Sudri ved hjælp af Blizzards effekt, der lader mig specielt på kalde en level 4, der laver Blackwing i min grav. Og jeg mener vist nok Daniel, at han aktiverede sin, sin effekt af hans Crystal Clearing, der lader den der uneffektet af monster-effekter i den tur. Jeg mener nok, han brugte den effekt. Ja. Og jeg har så Synchro summoned ind i, Boreas Storm. The Poison Wind, tror jeg nok det er noget, eller nej. The Wicked Wind hedder han, tror jeg. Der lader mig sende en Blackwing til graven, og så kopierer han det level. Så jeg vælger at sende level 4 til graven, så nu er Boreas Storm, level 4. Nu vælger jeg at Synchro nu kalde ind i Blackwing Armed Wing. Og bliver boostet med et mener det 500, hvis han angriber et forsvarsmonster. Hvilket ikke er slemt. Det er især ikke slemt. Problemet er selvfølgelig bare, at de ikke kan angribe, så jeg vælger at Synchro summon ind i min Full Armor Master her. Så vil jeg bruge Austas effekt, banisher ham på graven for at give en counter på alle undtaget, selvfølgelig Daniels Crystal Clearing, der er en effekt af monster effekter i den tur her. Jeg vælger at tage kontrol over hans Chambara. Så vil jeg angribe med Full Armor Master ind i Axel Synchron, mener jeg der. Og så vil jeg dræbe Daniels, Crystal Clearwing. Der så hvis nok aktiverer hans effekt, der lader ham spytte eller adde. Ja, den lader ham søge en Speedroid fra en stik til hans hånd. Og jeg kunne i teorien godt bare have, det var noget som jeg først tænkte over efter. Og senere hen, det var at her der skulle jeg nok have gjort det der hedder en Inherent Summon. Som betyder at man bare laver et monster ved at gøre et specifikt et specifikt play. Men jeg kunne have specielt påkaldt min Blackwinged Assault Dragon ved at fjerne Boreas Storm og Blackwing Dragon fra min grav. Plus så vil jeg have et monster, der vil skade Daniel 700 skade hver gang. Jeg skal nok prøve at se, om det ikke kan blive muligt, at jeg kan lave en forskellige termer i Yu-Gi-Oh! Video. Hvor det faktisk bare betyder, at jeg kommer til at hurtigt at snakke om, jamen, det her, det betyder det ord, når folk de siger det. Og sådan nogle ting. Så at jeg derude også får en bedre forståelse for, hvordan et Yu-Gi-Oh! Fungerer. Jeg tænker også, at jeg laver en en handtrap video. Der vi snakkede om, at vi skal se at lave.
Allan han snakker om, at han vil lave en omkring spell speed. Jeg skal lige prøve at høre ham, for ellers så kunne det også være, at jeg bare laver det. Eller vi laver en sammen, det ved jeg ikke. Endnu. Jeg mener faktisk, han sagde, at han havde lavet en video omkring det. Han har bare ikke noget at få den, lagt ud endnu. Men ja, og så har vi også, jeg har planer om i hvert fald, at jeg vil prøve at begynde at lave dækprofiler her på kanalen, så at I derude måske får idéer om, jamen hvis I nu ser, at jeg har lavet det dæk her, der er baseret på, lad os sige, vi kan bare tage eksempel, et Exodia dæk, for eksempel, og I tænker, det der dæk, der ser fedt ud, det vil jeg også spille. Så skal I være velkommen til at kopiere dæksene. For det meste, så tænker jeg, at det bliver dækprofiler, der er baseret til vores klubregler. Men igen, hvis det er, at I tænker, jamen, I vil også gerne se nogle lidt mere competitive, decks fra advanced format, som det hedder, det med de officielle regler. Så ja, må I give et like på videoerne, fordi så ved vi, at så er det noget, I vil se. Men i længden her, så sker der faktisk ikke så meget. Altså lige nu, der er selvfølgelig sket noget. Daniel har samlet en masse synkronmonstre igen. Og det er også det, som vi snakker om, det der med, at han skulle måske have taget et lidt mindre power crypt dæk. Men igen, jeg sagde, det er fint, fordi at han har ikke vundet med det samme. Og vi har fået en god video ud af det, så det... Ja, nogen vil sikkert tænke, at han skulle have valgt et andet dæk. Og jeg mener bare her, der læser jeg vist hurtigt bare lige, hvad Chanbaras effekt gør, ved at han kunne angribe igen. Mener jeg nok. Og så bliver han boostet med 200 angreb styrke for hver gang, at han har lavet et angreb. Som er bare noget, han beholder, så det er jo alligevel ret godt. Men ja, i længden her, så går Daniel efter the final blow, the final strike, med hans speedroids. Og i længden så, ja, jeg vil sige, jeg tror, det har set meget anderledes ud, hvis jeg havde specielt kunne kalde min Blackwinged Assault Dragon til min side af banen. Men ja, jeg ved det ikke. Men ja, hvis det var endnu den video her, så må I gerne give en like og subscribe til vores kanal, fordi så ved vi, at I vil se meget mere af det her i fremtiden. Men indtil næste gang, peace.